Det er en bog skrevet af Anders Krabbe Johansen, som er chefredaktør på Dagbladet Børsen. Du har en titel til. Han er administrerende direktør og chefredaktør på Dagbladet Børsen. Anders er uddannet med en masters i journalistik fra Columbia University, New York, og kandidat i statskundskab fra Københavns Universitet. Han har været ansat ved Danmarks Radio på, som studievært i Ungdomsradioen. Det er altså helt tilbage i begyndelsen af 90'erne. Og så har han haft alle mulige forskellige journalistiske jobs i tidens løb, blandt andet som Bruxelles-korrespondent for Dagbladet Børsen, politisk redaktør på Ritzau og på TV2, og nyhedschef på Dagbladet Politikken, inden turen gik tilbage, vist nok via TV2, tilbage til Børsen som chefredaktør. Og jeg har aftalt med Anders, at han giver en forholdsvis lang og fyldig præsentation af sin bog, og at I er meget velkomne til at stille spørgsmål undervejs. Og det vil altså så foregå på den måde, at hvis I rækker hånden op, og Anders giver jer lov til at få ordet, så kommer jeg lige hen til jer med mikrofonen, og der er ikke så god plads, den skal sådan passeres ind. Og grunden til, at der skal mikrofon på, det er, at det her, det bliver ikke alene holdt, foredraget og oplægget her bliver ikke alene holdt til ære for jer i salen, det bliver også holdt til ære for dem på nettet, der vil kunne se videooptagelsen af det, og det betyder så også, at hvis man ikke ønsker at blive optaget på video, så skal man ikke bede om at få ordet. Værsgo, Anders. Tusind tak, fordi du vil komme. Tillykke med bogen, og ordet er dit. Ja, det går. Det går. Men tak for det. Jeg har som sagt skrevet en bog. Nej, historien om politikken er jo, at jeg blev uvenner med Tøre Seidenfarten. Så jeg var der kun halvanden år. Det var meget kort tid, jeg skulle drive den journalistiske del der, og det gik ikke rigtigt. Så det var derfor, det blev lidt turbulent lige der. Nu har jeg været på Børsen i 4, snart 5 år i det job, jeg har nu, tidligere også været der som, ja, som journalist og alt muligt andet. Tilbage til det her. Jeg skrev en bog. Jeg håber, I køber den. Men ellers er den, ser sådan der ud. Vi vinder, når vi vågner. Og jeg har skrevet bogen inspireret af de serier, vi havde i Børsen. Mest den, der hed Hvad kalder vi danskere? Hvor vi endelig midt under finanskrisen blev trætte af at skrive så sure historier hele tiden. Jeg blev træt af at skrive, at det hele går ned, og det hele er dårligt, og nøgletallene duer ikke, og virksomhederne fungerer ikke. Og satte os for at sige, at der må være noget derude, der fungerer. Og sådan startede projektet, og så sendte vi journalister ud i 5 måneder, og fandt virksomheder, som faktisk lykkedes, som havde succes på trods af al den elendighed, vi var midt i. Og det var inspirationen. Vi opdagede, at der var så mange positive træk derude, så der i stedet for, hvad skal man sige, det der egentlig tit ender som en sur borgerlig historie om, at alt er dårligt, alt skal skæres ned, og der er aldrig noget, der bliver godt igen. Faktisk var en modsat historie, som er, hov, vi har faktisk rigtig, rigtig mange ting, der fungerer, rigtig mange ting, vi kunne, hvis vi bare gad. Så faktisk var hele projektet, vi fik vendt hele historien på hovedet. Jeg vil bare komme indenfor. Og det var inspiration til den her bog. Prøv at lave og vende dagsordenen om og sige, okay, jamen, vi er faktisk en vindernation, hvis vi overhovedet gider. Det er ideen. Jeg vil prøve at fortælle min historie sådan her. Prøv at fortælle jer først om myterne. Hvad det er for nogle myter om os selv, både de gode og de onde. Om hvorfor vi er blevet nogle dovne hunde. Hvad løsningerne egentlig kunne være på det. Og hvorfor det er derfor, der står stop deroppe i toppen. Hvorfor det formentlig aldrig kommer til at ske, at vi løser de problemer. Og så prøv at starte historien en anden vej. Sige, er der nogle andre metoder? Jeg har 4 forslag. I kender nok de fleste af dem, men trods alt nogle forslag. Til at sige, jamen, hvad er det så egentlig, man kan gøre i stedet for at få Danmark gjort konkurrencedygtigt, for at få nogle job og noget gang i det her lidt sovende land en gang til. Det er ideen. Og som sagt, jeg foretrækker meget at stille spørgsmål undervejs. Og I må godt bare råbe op, så skal jeg også bare gentage spørgsmål, hvis I ikke gider vente på mikrofonen. Jeg foretrækker faktisk meget, at I spørger, som vi kommer igennem. Og hvis I spørger på et forkert tidspunkt, så skal jeg nok bare huske det til senere. Så kør endelig løs. Lad os starte med myterne. Dem har vi mange af om os selv. Ligesom amerikanerne har myten om, at det er et frit land, så har vi også en masse myter om os selv. Og den her er faktisk den mest fremtræder lige nu. Vi er verdens lykkeligste land. Det er reklamen, som jeg har optaget ude fra Kastrup Lufthavn, var med min
mobiltelefon, for at sige, det er sådan, man møder Danmark, og det er sådan, vi helst ser os selv rigtig glade med en øl i hånden. Så kører det hele, og vi tror faktisk, at vi har lavet et samfund, hvor det der, det er sandheden. At de burde have pillet den ned, fordi vi faktisk er nummer 3 nu på den her liste. Det er ikke rigtig sket endnu. Den står derude nu. Da jeg skrev bogen, skrev jeg ellers meget højt og flot, at vi er nummer 1, men vi kommer snart til at falde. Og faktisk en uge før den skulle afleveres til tryk, så måtte vi lave det om, for der var vi faktisk faldet ned af listen. Og hvis man kigger på de bagvedliggende data, der er i bogen, som Gallup samler ind, så er der faktisk udsigt til, at vi kommer meget, meget længere ned af den her lykkeliste, for den er især bundet på tillid til politikerne. Den har vi tabt rimelig meget over de sidste 3-4 år. Og så er den bundet på noget andet, og det er økonomisk vækst og fremgang, og der har vi ligget stort set stille, eller vi har faktisk været nede og på vej tilbage til noget, der minder om 2006-niveau. Hvad er det så for nogle ting, hvor vi egentlig bliver ved med at få smækket i hovedet? Jamen, vi er jo et godt land. Jamen, vi er jo et godt land. Det er sådan en bremse på enhver form for diskussion. Nu kom den nye. Før var det 2, nu er vi nummer 1 på OECD's lighedsindeks. Det er rigtig mange, der er rigtig, rigtig stolte af. Og det er ligesom blevet et omdrejningspunkt for, at vi er et godt land. Nummer 2, det er lykken, som vi lige var igennem der, hvor vi ikke er nummer 1, men nummer 3. Og så er der erhvervsklimaet fra Verdensbanken, som man også får kastet i hovedet hele tiden. Jamen, vi har jo et godt erhvervsklima. Den der fra Verdensbanken, det er ikke konkurrenceevne og alt muligt andet. Det er en måling af, om vi har orden i penalhuset. Det er sådan en måling af, jamen kommer man ind, bliver man snydt her? Ej, det gør man ikke. Får man en rimelig retfærdig behandling? Ja, det gør man faktisk. Det er sådan en meget banal måling af, om den offentlige administration fungerer i forhold til at starte en virksomhed. Og der ligger vi ret meget bedre end de fleste andre lande. Men det giver os ligesom sådan en fornemmelse af, at vi er den der, en humlebi. Og det er en anden myte, der kører igen og igen. Vi er en lille humlebi, den er optaget nede i mine svigerforældres have, den her. Også med en mobiltelefon. En lille humlebi, og den historie, jeg kørte igen, det var Mogens Lykketoft, der fandt på den tilbage i 90'erne, i forbindelse med, at der dukkede en OECD-rapport op, hvor de var meget imponeret af, i 90'erne, hvor de var meget imponeret af dansk økonomi, og hvordan det egentlig var lykkedes at skabe en rimelig konkurrencedygtig økonomi i en velfærdsstat. Og det er blevet en af de ting, som vi hele tiden fortæller om os selv. Jamen, vi er faktisk et land med en stor krop, det er så velfærdsstaten, masse offentlige institutioner, masse offentlig velfærd og en masse overførselsindkomster. Men det lykkedes os alligevel at blive ved med at flyve, fordi at der er et eller andet specielt ved os. Vi har et eller andet specielt ingrediens, som gør, at vi er en humlebi. Man snakker om det meget med mange af de nordiske lande. Hvis man så går ind og kigger efter, er vi egentlig sådan en humlebi? For en humlebi må jo skulle klare sig. Så er, og det er det, man bruger meget tid på den i bogen at sige, jamen hvad er det der kendetegner en velfungerende økonomi? Jamen det er jo, når man bliver udsat for et slag. En eller anden form for slag. Her var det så finanskrisen, det var Lehman Brothers, der startede det hele, og så væltede det hele derhenad. Hvad er så samfundets evne til at genopbygge sig selv? Hvor hurtigt rejser man sig op igen, finder på nye ting, erstatter de gamle osv.? Der er mange mål på det. Lad os prøve at kigge på beskæftigelsen her. Hvis vi tager 2006, det må være rimelig meget før finanskrisen, og laver indeks 100 på nogle lande, vi burde kunne sammenligne os med. Så er der Norge, olielande, de er ligesom uden for kategori. Sverige, Tyskland, Storbritannien og Danmark, de der tre burde vi i hvert fald kunne sammenligne os med. Hvad er der sket for alle de lande? Jamen alle har fået et hak, og så er de begyndt at vokse igen. Alle sammen. Op igen. Beskæftigelsen vokser. Hvad skete der med os? Vi fik et hak, og så ligger vi fladt. Og så de her små politikere, der går og snakker om de her små hop opad, fordi når den så er på vej op lidt, så er vi rigtig, rigtig glade. Men det er jo fordi, man bare snakker om en meget, meget kort periode af 10, 20 eller 30.000 mennesker rigtig positivt. Der er altså tale om, at en opadgående kurve har fået et ordentligt knæk ned. Og så ligger vi her. Det er ikke så sjovt. Den minder meget om, hvis man tager den på vækst. Her er velstanden for i BNP. Igen, samme lande. 2006, og man laver et indeks 100, hvor er vi henne? Sverige, dyb krise, Tyskland, Storbritannien, alle sammen nede i krise. Sverige ud igen, Tyskland ud igen, Storbritannien ud igen, og Danmark ikke. Det er jo ret interessant. Hvad er det, der kendetegner de andre lande? Det er, Sverige havde en finanskrise i 90'erne, hvor de rydede op i en masse af de ting, som vi nu sidder og roder med. Og faktisk har de indtil den nuværende regering
uanset regeringens farve, formåede nærmest år for år at lave en små reformer, lidt ned med marginalskatten, lidt ned med selskabsskatten, mere effektivt arbejdsmarked, udlicitere offentlige serviceopgaver, ældrepleje, børnepasning, alt muligt andet, hele tiden lidt, uanset om det var en borgerlig eller en socialdemokratisk regering. Tyskland, samme historie, de havde krisen efter genforeningen, har prøvet at komme igen mest med Hartz-reformerne, som ændrede deres arbejdsmarked, som gjorde deres arbejdsmarked konkurrencedygtigt igen. De kom også hurtigt ud af den. Og Storbritannien er meget mere en angelsaksisk økonomi, og som så også har gennemført her, i hvert fald her på det seneste, har gennemført ret hårde reformer en gang til. De kom ud. Så der er et eller andet grundlæggende galt i den struktur, vi har i forhold til at kunne samle os selv op. Og det er ret vildt, når man har et land, der er så rigt her, og så mange år efter er en lille smule fattigere. Vi nærmer os nu lige så stille at være faktisk på samme velstandsniveau. Min egen tolkning er, at når vi hører al den skrigende råben, der er lige nu, hvor dem, der betaler skat, brokker sig mere med at overbetale skat, på en eller anden måde trækker ud med partier som Liberal Alliance og andre, er udtryk for det. Og på den anden side har meget ballade om, jamen alle dem, der skal have noget fra den offentlige sektor, vil have og vil have og vil have, og råber og råber og skriger, og folk kommer ligesom polariseret længere og længere væk fra hinanden, så er det udtryk for, at der ikke er nogen fremgang i økonomien. Hvis der er lidt mere at dele hele tiden, så er det nemmere både at give og at tage. Så vi er blevet sådan et samfund i en eller anden form for stillstand, hvor vi så slår os om den kage, vi har, og det er faktisk ikke nødvendigt at havne i den situation. Giver det mening? Så er der pengene. Det vi jo skal leve af, det er, at nogle virksomheder putter nogle penge, altså investerer nogle penge, som så bliver til nye arbejdspladser, nye muligheder, nye alt muligt andet. Vi har rigtig, rigtig mange gode, stærke, store virksomheder i Danmark, som investerer helt vildt. Vi har Novo selvfølgelig, vi har AP Møller, vi har, inden for fødevaresektoren, Danish Crown, Arla, vi har en masse i kategorien under, som investerer som bare fanden. Men de gør det bare ikke her. Og det er jo lidt et problem. Så kan man så sige, jamen hvis vi så havde en masse virksomheder udenfor, som så investerede her, så det gik op, så ville det ikke være noget problem. Men tallene ser sådan her ud, og det er milliarder. Det er udgående investeringer fra 2006 og frem til nu. Så danske virksomheder, pensionskasser og andres investeringer ude, altså danske udenfor, er fordoblet. Men udlandet har stort set samme flade interesse i os. Og det er klart, det er her et eller andet sted, at fremtidens virksomheder, fremtidens arbejdspladser bliver skabt. Og dem skal vi jo gøre interessant at lave de investeringer her. Det kan være noget så banalt som, at Danish Crown udvider deres slagteri i Danmark, i stedet for at lægge det i Nordtyskland. Men det kan jo også være, at Microsoft udvider her, eller at en mellemstor virksomhed gør det, eller at en fynsk producent af udstødningsrør ikke flytter til Polen, og hvad det nu ellers kan være. Det er jo alle de ting til sammen. Men det er en rimelig rå dom, der kommer fra virksomhederne med, kan det betale sig, ikke kan betale sig. Igen, man skal ikke lave det om til, at ingenting fungerer i Danmark. For det første er det forkert, for det andet er det utroværdigt. Selvfølgelig er der en masse ting, der fungerer. Selvfølgelig er der investeringer. Selvfølgelig er det virksomheder, som har det bedst her. Selvfølgelig er det folk, der laver nye ting. Det er ikke det. Men det samlede billede er, at vi får ikke nok ud af det. Så, ikke nok arbejdspladser. Ikke nok vækst og ikke nok investeringer. Og så er det den, som jeg synes er mere fair end at bruge alle de andre målinger, det er at tage sådan et samlet konkurrenceparameter. Den her fra World Economic Forum, der findes en 2-3 stykker af dem, som viser, hvordan er man på nærmest 100 forskellige kategorier bygget op. Og det er sådan et samlet tal, I må gå ned og rode i dem selv, hvad det er, men det er alt muligt fra skat til uddannelse til vækst til det ene og det andet blandet sammen. Og der i 2006 var vi faktisk oppe på en tredje plads. Så dengang var vi verdens tredje mest konkurrencedygtige økonomi. Og så har vi bare droppet. Og nu stiger vi faktisk en lille smule, fordi vores lønkonkurrenceevne er faktisk ved at blive bedre. Altså fagforeninger og arbejdsgivere til sammen har i en periode faktisk lavet rimelig fornuftige overenskomster, som er ved at ændre det her billede. Men vi har været udsat for et drop, og trenden er nedad. Hvad er den store, tror jeg, bagvedlæggende, lidt dumme historie, vi fortæller os selv? Og som giver udtryk for, at nu har vi lige været igennem en valgkamp, hvor man jo skal høre på det hele tiden, at SF kan lave reklamer, hvor der står investere i børnene.
og alle mulige andre, så vi har fået helt forskruet vores billede af, hvad er en investering, og hvad er egentlig bare et forbrug. Lige kig lidt tilbage. Vores misforståelse er, at vi først er blevet et rigt land nu. At det først, at Danmark først blev et rigt land sådan i omkring 70'erne. Det er sådan den almindelige gængse. Før det der var vi fattige, vi var sådan udmarvet i et eller andet dårligt land. Det er ikke sandt. 1913 var vi det 9. rigeste land i verden. Og vi havde en levealder, som var oppe i top 5. Så dengang kunne vi sagtens. Det var så Schweiz, USA, Australien, New Zealand, Storbritannien, Canada, Belgien, Holland og Danmark, som lå oppe i toppen, og så Argentina, som jo siden er røget helt ud af kategori. Og det er bare en interessant billede at kigge på, fordi det viser, hvad det egentlig er for et grundlag, vi havde for at skabe det samfund, vi havde nu. Det var et meget, meget rigt land. De lande, som var meget rige dengang, det var de angelsaksiske økonomier, som jo havde åbnet rigtig markedsøkonomi, og så var det de åbne europæiske økonomier også. Det var der, vi havde velstanden. For Danmarks vedkommende jo meget handel, og meget landbrug, og så nogle andre produkter også, men det er det. Så vi var rigtig rige. Kom vi frem til det år, 1966, helt tilfældigt valgt, fordi det er det år, jeg er født. Det kan man huske det selv. Der var vi faktisk det fjerde rigeste land i verden. Så det kan godt være, at vi først fik Yankee Bar og alt muligt andet deromkring. Men vi var rigtig rige. Sammenlignet med andre var vi et rigt land. Kun Schweiz, USA og New Zealand var rigere end Danmark på det tidspunkt. Hvilket er ret bemærkelsesværdigt, for de fleste vil huske tilbage på, som om vi var et fattigt land. Det er alt der relativt. Eller i hvert fald fattigere end i dag. Og hvor er vi så henne nu? Nu er vi nede på en 13. plads. Hongkong og Singapore kommer ombord og helt op i toppen, og er udtryk for, at de nye asiatiske økonomier er på vej. Hvis man skilte, Shanghai ud og lavede den til en region, så ville den også være helt i toppen. Kina ikke som sådan, det er en blanding af et i- og et u-land på en eller anden mærkelig vis. Men der er rigtig, rigtig mange økonomier, som er på vej op i den kategori at være rige. Hvis vi lige kigger på, og her kan vi bare se samlet billede. Hvis vi kigger på, hvad der er sket i den periode, så her er nogle nedslag i de ting, som jeg tror ligesom ændrede vores samfundsopfattelse. 1930 her, og op til i dag, og her er skattetrykket i procent, som udtryk for rimelig meget, hvor stor er den offentlige sektor. Det, som vi regner, og mange i Socialdemokratiet især og fagbevægelsen regner for sådan det store gennembrud for velfærdsstaten, det er kanslergadeforliget. Det siger man ligesom, der blev velfærdsstaten født. Jamen, det er en fin velfærdsstat med sådan 12-13% i skat. Det er altså realiteten. Man får jo et chok, når man får det at vide. Så det er egentlig mest, altså faktisk er vi måske ikke lade det her til et langt historieforedrag, men mest af alt er det her jo en oprydning af eksisterende ordninger, og en form, man får nogle retskrav osv. Men det er egentlig en ret lille oprydning. Og at tale om det som en velfærdsstat er meget langt fra det, vi kender i dag. Det er, hvor der er to store brud. Det er folkepensionen 56-57. Det er første gang, man gør noget, der er universelt. Så der indfører vi et nyt princip i den danske, i overførselsindkomster i velfærdsstaten, om at man får noget, uanset om man har behov for det eller ej. Altså når man bliver gammel, så kan man søge om folkepension. Det er lige meget, om du har været rig eller ikke rig, eller hvad du har, om du har værdi eller ikke har værdi, så kan du få dine penge. Jeg ved godt, det er et meget lille beløb. Men det er princippet om, at det er noget, der er universelt. Det er noget, alle har adgang til. Det er jo siden kommet med i SU og alle mulige andre ting, at alle har bare adgang til det, alle har bare ret til det. Det er det ene store skift, som får velfærdsstaten til at vokse meget. Så kommer kildeskatten her igennem, hvor man fik pengene helt ud fra kilden. Den kunne man også tage med, men det er mere inddrivelsesdelen, end det er omkostningsdelen. Og så er der bistandsloven, hvor man på en eller anden måde får gjort det. Når man mister en indtægt, så får man gjort det til, at det offentlige skal erstatte den indtægt. Så uanset hvad man har været ude for, så får man en eller anden form for erstatning. Man har så brugt mange år på at prøve at begrænse, hvad man åbnede for det her siden, men det er det der princippet. Og det er her, vi indfører faktisk, at man er et offer. Det er her hele offertænkningen kommer. Jamen, du har mistet dit job, det er synd, du skal have en erstatning. Du har været ude for et eller andet, det er synd, du skal have en erstatning. Du har fået lidt for mange børn, det er synd, du skal have en erstatning, stort set. Altså det er sådan, det er der, den er. Du har ikke råd til at betale for en lejlighed, det er synd, du skal have noget i stedet. Og den kommer herfra. Og den har været virkelig, virkelig svær at begrænse hele derhenne. Men det er de to punkter, hvis man skal lave nogle nedslag, hvor velfærdsstaten ændrer form. Og den ændrer form i retning af, at alle har ret til noget.
og at vi er blevet ofre for det, vi er udsat for. Og det er en helt anden måde at tænke på. Det er den, vi lever med i dag. Alright. Kan man løse det her? Det kan man sådan set godt. Der findes masser af fine rapporter. Prøv at, hvis I læser produktivitetskommissionsrapporter, vismandsrapporter, ja, CEPOS har også lavet en masse rapporter, der er masser af forslag. Man kan sådan set plukke dem, det er regnet igennem, det er lavet det hele. Behøver overhovedet ikke foretage noget som helst, der minder om et originalt stykke arbejde. Mange folketingspolitikere kunne godt af bare begynde at læse dem. Det tror jeg, vi bliver rigtig, rigtig kloge af. Bare se, jamen, hvad er op og ned, hvad kan man gøre, hvad kan man ikke gøre. Hvis vi starter med at se først, hvad det egentlig er, som vi er udsat for, inden vi kommer til løsningerne, så er det her. Ej, lad mig lige stoppe den en gang. Skal se, jeg får en lige med her. Det her, det er udtryk for, hvor meget man tjener per person. Så det er gennemsnitsindkomsten per person. Og det herude, det er gennemsnitslevealderen. Det er samtlige nationer i hele verden plottet ind siden 1980. Ikke om vi skal se den. Jeg tror lige, jeg spoler tilbage. 1880. Spoler lige tilbage altså. Skal se. Så det vi har, det er velstand. Så hver gang man rykker den vej, så bliver man rig. Og hver gang man rykker den vej, så lever man længere. Det er sådan de to grundmål for et godt samfund. Her i USA tilbage i 1800. Her er Danmark, rimelig rigt. Her er Kina, og her er Singapore. Så har vi mange europæiske lande her rundt omkring. Hernede har vi Indien, og jeg tror, det er Tyskland, der ligger der. Men hvis I bare følger med, så prøv at se, om jeg kan stoppe den undervejs. Så prøv at kigge her, hvordan verden udvikler sig. Kan I se alle sammen? Okay. Så kigger vi her. Der sker ikke ret meget, men vi ligger op i den gode ende. USA begynder at bevæge sig der. Kina falder tilbage. Danmark ligger og hopper op og ned. Og så når vi op til her omkring århundredeskiftet og hen her. Der var lige en krig der, som gav ned. Og så er vi her. Så kører, okay, ikke til at stoppe. Jo, så kører den videre op. Se her. Prøv at se, hvordan de samler sig. Og så Kina op. Så det, der er sket faktisk, det er, at fra at være en gruppe lande, der lå hernede, hvor de bedste havde en levealder på 40, så er alle sammen bevæget sig op, og nu klumper man sammen heroppe i hjørnet. Og der er ikke noget, der tilsiger, at vi ikke bare skal fortsætte den vej i en klump deroppe af. Så hvad er det her udtryk for? Det er udtryk for det første, at vi ikke er alene i toppen mere. Og der er nogle kæmpe giganter på vej op i nærheden af os. Det er konvergens, men jo i kraft, jeg tror mest i kraft af, at dem, der rykkede først, det er dem, der åbnede for frihandel og begyndte at bruge markedsmekanismerne. Og efterhånden, som landene melder sig ind i markedsøkonomien, og så rykker de med opad. Det er sådan set grundlæggende det, der trækker det. Der er nogen, der tror, det er udviklingsbistand og sådan noget. Det betyder ikke ret meget. Så det er det. Giver det mening, at man viser verden på den måde? Det er... Jeg synes, den er vigtig at forstå igen, fordi vi får meget hurtigt lavet det til, jamen, skal vi være fattigere? Nej, det er ikke et spørgsmål, om vi skal være fattigere. Det er et spørgsmål, om vi vil være rigere, og det er et spørgsmål, om mange andre bliver rigere. Hvad giver det mulighed for? Jamen, det giver mulighed for det første, at mange af de ting, vi har, kan vi så sælge til de andre. Det er den ene ting. Det giver også mulighed, det giver også den trussel jo selvfølgelig, at de lige pludselig kan producere meget af det, vi har. Det sidste er et lille eksempel fra min egen verden. Børsen er jo en almindelig dansk mellemstor virksomhed, omsætning på 370 millioner, vi er 200 ansatte, og vi har en digital udviklingsafdeling på 5 mand i København. Så skal den udvides, nu har vi 5 mand i Rumænien, og så skal den udvides igen, og nu har vi 2 mand i Egypten. Det eneste, der er vigtigt for os, det er, at de er nogenlunde samme tidszone, og at de har en ordentlig ingeniør- og IT-uddannelse. Så er vi sådan set ligeglade med resten. Det siger noget om, hvor vildt globaliseringen er blevet. At det sådan set i en mellemstor dansk virksomhed kan betale sig at have rumæner og egypter siddende og programmere og lave alle vores de apps, som vi forhåbentlig bruger, og hvad vi ellers har af sjove ting. Nå, nok om det. Nu har jeg gået og pillet i den her, det skulle jeg ikke have gjort. Okay. I den her periode, vi har vokset, nu har jeg kun taget et lille kortere periode, fra 1970 og op til nu. Hvordan er det så, vi har skruet vores befolkning sammen? Vi har en private sektor, som i første periode falder lidt i størrelse, men nu holder stort set niveau.
I underkanten af 2 millioner mennesker arbejder i den private sektor i Danmark. En mindre og mindre del er selvstændige, så det nu er under 200.000 selvstændige i Danmark. Det er meget, meget lavt tal. Så har vi offentlige ansatte en kæmpe vækst og overgang, og nu sådan stort set stillestand. En meget, meget jævnt niveau det sidste årti. Folkepensionister vokser helt vildt. SU-modtagere vokser, og anden overførsel vokser. Så man har, herovre kan I se, hvor mange. Der var den her gruppe til at finansiere den der gruppe. Nu er det den der gruppe til at finansiere den der gruppe. Det siger jo ret meget om, hvor voldsom forandringen har været af den grundlæggende struktur i vores samfund på så kort en periode. Og det siger noget om, hvordan vi er i stand til at gribe de muligheder, der er, fordi det er dem herude, der skal gribe mulighederne. Især den op i anden overførselsindkomst er et problem, fordi den jo er folk, der er for alt for mange vedkommende blevet passive, og faktisk kan vi se nu, selvom vi ikke engang er rigtig inde i en højkonjunktur endnu, er der allerede problemer med flaskehalser og ikke nok arbejdskraft osv. osv., hvilket er meget, meget tidligt. Altså det burde jo komme et pænt stykke ind i et opsving, at vi rammer det loft. Så det er jo simpelthen, fordi folk er røget ud af arbejdsmarkedet, og faktisk selvom de officielt egentlig burde kunne være en del af arbejdsmarkedet, ikke kan komme ind igen. Det her, det er den hele... Ja, undskyld. Ja, endelig. Har du noget, der viser, hvordan... Så var du for langsom. Står du af sms'er, eller hvad? Ja. Nå, okay. Vil du godt lige gå ind tilbage til den tid? Mm. Har du noget, der viser, hvordan det sammenligner med andre lande? Ja, i bogen her er der faktisk en. DA har lavet sådan en meget sjov en, som jeg kan finde her. Som viser, hvor mange man bærer hver for sig, skal se, man kan finde. Nej, det kan jeg ikke gøre lige hurtigt her. Her. Den der, side 62. Der er en opgørelse af, nu skulle jeg have mine briller med, men der kan du se, hvor mange beskæftigede er der til at bære, der er ikke pensionister med her, hvor mange beskæftigede er der til at bære en på overførselsindkomst. Der er 3,5 beskæftigede i Danmark, det er både private og offentlige ansatte. I Tyskland er det 4,8, Storbritannien 5, Sverige 5,6 og Holland 5,6. Så vi har meget, altså forholdet mellem dem, der er udenfor, og inden for arbejdsmarkedet er meget, meget voldsomt skævvredet i vores land i forhold til andre lande. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Jeg er ikke den ypperste ekspert i det, der kan se, der sidder nogle andre i rummet her, som er meget bedre til den, jeg er. Men det er et faktum, at vi er kommet meget langt. Altså, den her gruppe heroppe er meget voldsom hos os. Men vi er meget større end de pensionister. Ja, så har du så pensionisterne også, ikke? Og så SU, der har vi jo det, der har vi den særlighed, at vores SU er verdens højeste. Den er 3 gange så stor som svenskernes, og det er klart, det betyder også noget for omkostningerne. Nu nævnte du lige svenskerne. Den, der overraskede mig ved den, du lige viste i bogen, det var, at svenskerne var på 5,6. Man troede vel, at de lidt ligesom os var sådan nogle glade socialister. Ja, men det er... Hvordan forklares det? Men det er fordi de især på deres førtidspensionssystem har de lavet en helt anden ordning. Jeg tror, at det, du kan tale bedre, ikke 200.000 mennesker, de har bragt. Altså, det vil svare til 60.000 eller færre førtidspensionister, hvis vi havde deres system. Og de har simpelthen været meget strammere i, hvornår og hvordan kan du få de der forskellige former for overførselsindkomster. De er så beskæftiget i en eller anden form. Så. Ja, man kan sige, en modererende ting i forhold til det her er, at mange mere kollektivistisk indstillede mennesker vil sige, at vi har bare valgt en anden samfundsmodel, hvor man ikke bliver forsørget af familien. Mm. Altså vi har en høj erhvervsfrekvens i Danmark, men vi har valgt en samfundsmodel, hvor man ikke bliver forsørget af familien, men af skatteyderne. Ja. Så sammenlignet med mange andre lande har vi ikke flere, der forsørger sig andre, men de forsørges bare i højere grad af skatteyderne, og ikke i så høj grad af familien. Ja, det er en meget speciel måde at se på, men jeg kommer tilbage til vores erhvervsfrekvens, for det er endnu en løgn om os selv. Den kommer af det her meget, meget fine tal på. Så, alright. Løsningen, altså den lyder så banal, når man siger den, men det her er rigtig, rigtig svært, men groft sagt, folk, der er på offentlig overførselsindkomst, de skal have et job. Og folk, der er i den offentlige sektor, ikke alle, men nogen, et eller andet, skal over i den private sektor. Og dem, der er i den private sektor, skal simpelthen arbejde noget mere. Det er sådan den helt, helt, helt grove metode, som hvis man siger den, så råber alle skrigende nej. Det ved vi ikke. Men det er sådan den helt grove model. Hvis man har arbejdskraft, og så man har penge, Så kører det derudad. Jeg er ked af at sige det.
det her har jo, det her det er sådan et sted, man altså på overførselsindkomst, det er sådan et sted her, man går ind i et minefyldt område, når man går ind i den her, fordi alle diskuterer, kan det betale sig arbejde i Danmark. Vi så, valgkampen starte med Panorama, hvor der ovenikøbet blev stillet spørgsmålstegn ved det, at nogen ikke, altså nogen tjener under 1000 kroner ved at gå på arbejde. Det er, jeg ved simpelthen ikke, hvorfor man overhovedet nærmest skal bevise det, fordi der er altså tonsemetal på det. Tonse med eksempler på det. Men der er mange måder at regne ud på. Nu har jeg valgt den måde, som er sådan den mest internationalt almindelige måde at sige, hvornår gider folk stå op om morgenen og gå på arbejde i forhold til at være hjemme og få overførsel. Og der siger man, hvis man kan få en gevinst på 20%, man bruger den altså også herhjemme i når man laver beregningerne. Så hvis man får en gevinst på 20%, så gider man gå på arbejde. Så gider man have besvær med at stå op og komme afsted, få transport, madpark, mere besvær med børnene, mere besvær med indkøb, al den fritid, man ikke får osv. Hvor mange danskere tjener ikke 20%, hvis de tog et arbejde i dag? Lige nu i 2013 er det 333.000 danskere på overførselsindkomst, som ikke får en gevinst på 20%, hvis de tog et arbejde. Det er ret mange. Der er så ovenikøbet nogen, der overhovedet ikke tjener noget som helst. Så har man lavet en skattereform, og man har også lavet en bremse på overførselsindkomsterne. Så overførselsindkomsterne faktisk fra 2018 bliver reguleret med noget, der minder om inflationen, i stedet for med lønindeks. Og man har sænker, man sænker eller flytter grænsen for, hvornår man betaler topskat, også frem til her. Så er faktisk i 2022 er man nede på, ja tak for det, at 250.000 ikke gider tage et arbejde, groft sagt, fordi jeg ikke kan betale det for dem. Det er rigtig, rigtig mange mennesker. Det bliver man nødt til at gøre et eller andet ved. Og det er ikke så kompliceret. Altså det er skatten, der gør det. Lars Lykke har sagt, at han vil gå i gang med det. Jeg er spændt på, om han har penge til det. Fordi det er jo jobfradrag. Marginalskat, især topskatten, der vil betyde noget her. Nej, ikke omvendt. Det er topskatten, og så især jobfradrag, der vil betyde noget her. Og så er det klart, at hvis man begyndte at pille ved eller sænke de forskellige overførselsindkomster, så vil det også give rigtig, rigtig meget. Ja, der var du hurtig. Nej, du må godt. Det der med topskatten, men det må da være bundfradrag. Ja, det er bundfradrag. Der ligger i den gruppe der, de 200. Ja, noget heldigvis at rette mig selv, inden du rettede mig. Okay, nå, så, men det er rigtigt. Jamen, det er rigtigt. Det er nede i bunden, det her. Det har virkelig meget at gøre. Så har vi den her. Indtil nu er det her satsregulering, det vil sige, det er den lønstigning, som man har fået, hvis man har været på dagpenge, kontanthjælp, pension eller hvad man ellers har været på. Så er man blevet reguleret med en sats opad, så hvis man tjener 100 kroner her, så er man op på at tjene 104 kroner her. Den er jo sådan, man synes, den er lavet retfærdigt lavet, for det er jo et gennemsnit af lønstigningerne, man har taget den på. Men hvis man nu sammenligner med lavtlønsgrupperne, hvor det her er jo et rigtigt problem, og det har jeg taget mindsteløn for de ufaglærte på butiksoverenskomsten og industrioverenskomsten, så kan I se, at den har været stort set flad. Det gap her betyder jo faktisk, at når der ikke rigtig er nogen lønstigning på de lavt lønnede job, men at overførselsindkomsten stiger, så får du et stigende gap, hvor det ikke kan betale sig for folk. Så når du får en anden erhvervsstruktur, hvor der jo er en anden form for konkurrence, og hvor nye folk kommer ind, det kan være polakker eller alle mulige andre, der kommer ind og gerne vil have en lavere løn, eller det kan være, at virksomhederne siger, at vi har ikke råd til det, det er jo det, de har sagt i en lang periode nu, I bliver nødt til at holde igen med lønnen, så stiger det her spænd, især for den her gruppe. Så der har vi et yderligere problem. Jeg nævner lige en gang til, at man har altså løst noget af det ved at ændre reguleringen af satserne. Det starter næste år, en lille smule, og så fra 18 kører det fuldt tryk. Så kommer den anden. Det er, hvor meget arbejder vi? Og der er vi jo så inde i både den offentlige sektor og den private sektor. Hvis vi nu er enige om først, at der er 365 dage på et år. Det er fakta, ikke? Stort set. Hver fire år. Okay. Så er det weekend. Dem her, der er 52 af, det er så 104 dage. Så er det 261 arbejdsdage tilbage, fordi typisk, hvis man arbejder en lørdag, jeg kender nogen, der ikke gør det, men så skal man have fri en mandag. Men alligevel.
Så er der ferie og feriefridag. Man har ret til 5 ugers ferie i Danmark ifølge ferieloven. Og så typisk overenskomst har 1 uge. Journalistoverenskomsten har for eksempel 2-3 uger mere, men typisk 1 uge mere. Så piller vi 30 dage ud, så er vi nede på 231 arbejdsdage på et år. Og så kommer den sidste. Barns sygdom, barselsorlov, betalt frokostpause, egen sygdom, helligdage og fridage, dem er der 11 af, omsorgsdage og seniordage. Så er vi for offentlige ansatte i gennemsnit nede på 191,5 arbejdsdage om året, og for privatansatte nede på 211 arbejdsdage om året. Der er nogen, der har endnu bedre vilkår end det der. Jeg kender i hvert fald nogen over på min arbejdsplads. Så det er, hvad vi danskere arbejder. Det er det, vi kalder fuldtidsarbejde. Det er så mange arbejdsdage. Altså, jeg er selv dybt chokeret over det, at et fuldtidsarbejde er 200 arbejdsdage. Jeg kender mange, der har gået og gjort grin med skolelærerne over, at de kun arbejder 200 dage om året. Det er altså standard i Danmark. Så vi arbejder alle sammen som skolelærer. Hvis vi så tager, hvor meget vi arbejder, så tror folk heller ikke på den her. Så tror vi, at vi arbejder en 36, godt og vel 36 timer om ugen, hvis vi spørger. Skal nok gå mere dybt ind i tallene. I realiteten arbejder vi 31,2 timer om ugen. Hvordan måler man det her? Danmarks Statistik måler det hver kvartal i arbejdskraftundersøgelsen. Så tallene er rimelig stærke. De kom frem til de her tal, det er dem, jeg har vist her. Så har Rockwell Fondens forskningsenhed gjort det oveni. At simpelthen har gået efter folk med tidsskema, med 10-minutters intervaller, fordi de vil lave deres egen undersøgelse. De kom til nøjagtigt samme resultat. Og det der op, det er inklusive overarbejde, og det er inklusive sort arbejde. Så vi danskere arbejder 200 dage om året i gennemsnit, 31,2 timer i gennemsnit. Altså det er jo nærmest ikke arbejde. Det er jo helt vildt. Det er jo ikke den forestilling, vi har. De fleste har jo inde i deres hoved en eller anden 40 timers arbejdsuge kørende. Sådan en 8 timers arbejde, 8 timers fritid, 8 timers hvile. Det er sådan noget, det er sådan den almindelige. Og der er jo ingen, der vil tro på det. De tænker, at vi har sådan en 5-6 ugers ferie om året-agtigt. Og man opdager ikke alt det andet, der er blevet bygget oveni. De eneste, der ikke er udsat for det her, det er de her ca. 200.000 selvstændige, vi har. Som jo er hoppet ud af det her system. Og som jo så øget, hvor er mange ovenikøbet af dem, der er fattige i Danmark, fordi det ikke har nogen meget, meget lave indkomst. Så det er ret interessant. Men det er det arbejdsmarked, vi tilbyder. Det er det arbejdsmarked, vi tilbyder de her store danske industrivirksomheder, og det er det arbejdsmarked, vi tilbyder udenlandske virksomheder, som skal investere her i landet. Ja, det er bare det spørgsmål. Hvad er de 5 timer? Er det frokostpause, eller ja. Sygdom, eller pjek, eller hvad? Metoden er rimelig kompliceret, men groft sagt siger du, det er den måde, man måler den her på. Det er, at man siger, i den uge, der lige er gået, hvordan burde du have arbejdet, hvis du skulle følge det skema, der var? Og så spørger man så, hvordan var det så reelt? Så det er ikke uger, hvor man har ferie. Og det der så sker, det er, at folk skal pludselig til lægen, eller de skal til en forældresamtale, eller de kommer til at gå lidt tidligere om fredagen, eller der var lige den der dag, hvor de skulle et eller andet. Det er sådan nogle ting. Som dukker op. Ja. Det er en time om dagen. Så hvis nogen sagde, at Uffe Elbæk han er vanvittig, så er vi faktisk derhen. Han mangler kun 1,2 timer, så er vi nede på 30 timer om ugen. Så det er der, vi er. Drømmesamfundet. Det er indført. Det vil jeg slet ikke gøre noget. 12 minutter, det er så, ja, det er det. Men det er ret vildt tal, det her. Så kommer den her med vores, frekvens, du nævnte den lige. Vi tror nemlig, at vi arbejder helt vildt. Og vi tror, at vi arbejder helt vildt som nation, fordi kvinderne er jo kommet ud på arbejdsmarkedet. Lidt snyd egentlig, fordi de arbejder selvfølgelig også før, der arbejder de bare på husmandsstedet, eller i virksomheden, eller i butikken, eller sådan noget. Men helt officielt er kvinderne kommet ud på arbejdsmarkedet. Så her ser vi så kvindernes erhvervsfrekvens. Fra under 50 til op til 75 cirka. Men sådan sjovt nok begyndte at falde igen fra 1990. Så de var virkelig, virkelig godt. Vi fik en masse kvinder ud på arbejdsmarkedet her, faktisk især i den offentlige sektor. Her, og så begynder den at falde igen. Men hvad sker der med mændene imens? Den er gået fra over 90, og så er den også faldet ned til et par 70.
Så samlet set er vores erhvervsfrekvens gået fra 70 til 71 over hele den her periode. Så vi har tabt alt det, vi kunne have vundet. Så det eneste, der er sket, det er sådan set, at man har fået ansat en masse kvinder i den offentlige sektor, som jo er rimelig lavproduktivt, det er man ked af at sige, men det er den. Og så er mændene blevet nogle skvat og holdt op med at arbejde. Det er sådan set det, der er sket. Så hele historien om, at vi sådan set har fået fordoblet vores arbejdsstyrke. Før var det bare manden, der arbejdede 40 timer om ugen. Nu er det også kvinderne, der arbejder 40 timer om ugen. Det er en stor løgn. Sådan er det ikke. Så vi arbejder 200 dage om året. 31,2 timer om ugen. Og vi har en erhvervsfrekvens på 70, som er den samme som den, vi havde i 1950'erne. Det er bare et helt andet billede, end det, vi går og bilder os selv ind. Det er som om, vi har gået, det er som om, vi går og plukker fakta fra de år, hvor vi er gode. Lidt ligesom, at vi tror, at vi har et pis godt fodboldlandshold, fordi vi vandt i 1992. Altså, det er sådan lidt, som om vi ligesom sætter det sammen hen ad vejen. Jamen, undskyld, er det ikke din egen stand? Er det ikke journalisterne, der fylder det der på os hver eneste dag? Tag lige bogen igen. Kom her. Derfor skal du læse det her kapitel i bogen. Det er bare reklame, det her. Det er simpelthen et historie her, der hedder den statsstøttede medieboble, og det handler om det. Hvor det er det, det handler om. Det er, at der er sket det, at vi er i medierne, begynder vi at fodre den der historie, og bygge de der myter op, og deltage i dem. Og det, der så er sket oveni, det er, at de private medier faktisk har det rigtig, rigtig svært i det her land. Men at halvdelen af alle danske journalister nu faktisk er offentlige ansatte i Danmarks Radio, eller TV2, eller TV2's regioner. Og det er et kæmpe problem. Og så de private medier, vi er ikke for gode heller, for at hælde statsstøtte ind af fordøren på en ret tosset måde. Så vi har et mediebillede, som er meget bundet op på en tænkning, hvor man orienterer sig mod, at selvfølgelig er erhvervsstøtte normalt, selvfølgelig er det fint at være offentlig ansat. Det har vi meget. Der er meget forståelse den vej. Jeg synes, man kan se et tydeligt mediebillede, som først begynder at kigge på det sådan, at forståelsen af en privat virksomhed er meget, meget lille. Og det er jo, hvis du har de fleste journalister, der bor på i København, Østerbro, lidt nord for København, det her omkring, det gør det jo, det gør de fleste, og tjener 41.000 i gennemsnit. Ja, jeg tror faktisk, det betyder mindre. Jeg tror det betyder mere, hvad for et liv du lever, end om man er rød eller blå. Det gør man så heller lidt rødt, men jeg tror ikke, det er ikke fordi man er, og nu er jeg trods alt journalist 20 år, det er ikke fordi, at ret mange journalister har sådan en rød politisk dagsorden. Som sådan. Det er mere, jeg tror simpelthen bare, det er det liv, man ser. Og hvis man selv tjener 41.000, så synes man har det rigtig, rigtig hårdt med 8 ugers ferie om året, så er det svært at forstå, at folk skal kunne leve for 18.000 med børn. Det er det bare, altså. Okay, hvorfor er der ikke nogen, der gør noget ved alt det her? Det er jo sådan, at det er jo ikke svært. Det her, alt det her er fuldstændig officiel statistik. Der er intet her. Hvad siger du? De vil gerne genvælges. De vil gerne genvælges, ja. Lige præcis. Rigtig godt svar. For det er det, det handler om. Nu prøver jeg at sige, for det her, når man er færdig med at kigge på alle de der officielle tal, som alle andre kan se, så begynder man jo at tænke, hvad fanden er det, der foregår? Der foregår et eller andet sært. Så prøv at lave den her analyse. Vi tog et halvt års meningsmålinger fra Grens Analyseinstitut, som vi har adgang til, fordi det er Børsens Analyseinstitut. Så det er, ja, jeg ved ikke, om det er 10.000 eller et eller andet kæmpe antal vælgere. Så delte vi dem ind på erhvervskategorier og på partier. Den streg her i midten. Alle, der er på den her side herovre i den private sektor, alle, der er på den her side af stregen, er enten offentlige ansatte eller på overførselsindkomst. Så tager vi dem fra toppen af. I SF er der 19% ansatte i den private sektor, 32% ansatte i den offentlige sektor, og 49% af deres vælgere på overførselsindkomst. Så tager vi fra den anden ende af, der er kun ét parti i Danmark, som har flertal af private ansatte. Det er Liberal Alliance. 60% i den private sektor, 13% er offentlige ansatte, og 27% er på overførselsindkomst, de fleste af dem er SU-modtagere. Tager de store partier, to store velfærdspartier, så tager vi DF først. 37% i den private sektor, 14% i den offentlige, og 49% på overførselsindkomst. Det er mest pensionister. Så det er lavt lønnet i den private sektor,
og så er det pensionister. Hvis man tager socialdemokraterne, stort set samme fordeling. Privat, hvad hedder det, offentlig sektor, lidt flere offentlige end de andre, eller en DF, og så, hvad hedder det, overførselsindkomst. Jamen, hvis man skal have et flertal, hvor skal man så hente det henne? Altså, vi er, selv Venstre er 50-50, er 49% privat og resten på den anden side. Man bliver nødt til at appellere til dem, der får deres indkomst derfra. Men, ja. Men er det helt fair med pensionisterne, fordi flere og flere er jo selvpensionister, de bliver opstået som selvstændige. Hvad er de kalder det? Selvpensionister. Folk, som har betalt deres egen pensioner via arbejdsmarkedspensioner. For hvem folkepensionen kun er et lille tilskud? Ja, det er jeg ikke. Og det er den ene ting ved det, at mange pensionister betaler mest for sig selv. De får folkepension, men det er et lille beløb. Det er den ene ting. Den anden ting er, at folk skifter ikke mental tilstand, bare fordi de bliver pensionister. Så hvis man har været borgerlig, når man er på arbejdsmarkedet, så er man det også som pensionist. Altså man bliver jo ikke, altså så den er for banal. Men det er mere udtryk for at sige, jamen kan du gå ind, rot og pille i pensioner? Hvad bliver folk bange for? Jamen der er rigtig mange, der bliver bange, hvis du nævner det. Hvis du nævner sundhedssystemet. Kan du gøre det? Det er jo også ældre, der er mest afhængige af det osv. Og det kan du også sige, når du er ældre, har du sværere ved at ændre din egen livssituation, så du kan kompensere for de indgreb, der kommer. Så det er mere for at give et billede af, jamen det er klart, at du har meget, meget tungt herover fra offentlige ansattes fagforeninger og fra de interesseorganisationer, som varetager de ældres interesser. Det kan også være SU-modtagers interesser, det kan være folk på overførselsindkomst interesser. Hvis jeg må have lov til at supplere, Anders, så er vi stadigvæk et stykke derfra, at det er det dominerende træk i pensionssystemet, at det private fylder meget. Vi begyndte jo egentlig først for alvor med arbejdsmarkedspensioner i 1990, og der er altså stadigvæk et stykke, og de er gradvist blevet udbygget siden, der er stadigvæk et stykke vej til, at det er det dominerende, at folkepensionen ikke er en meget væsentlig del af ens pensionsopsparing. Ja. Så. Tag den ikke for firkantet. Det er igen, jeg sagde det, hvordan kommer man, hvordan, når man når til der, hvor de officielle tal ender, hvordan begynder man så at kratte ned i, hvad er det, der sker med os, hvad er det for nogle spor, det ligger. Tag det som sådan en indikation eller et eller andet. Ikke sådan bare en til en, nu kan man aldrig gøre noget, eller folk vil ikke være med til noget, det er jo ikke rigtigt. Lad os lige kigge, hvor langt vi nåede. Vi nåede til, at vi ikke nåede til noget. Men alligevel tror jeg, der er en eller anden form for nogle metoder til, man kan pille i. Så man trods alt kan gøre et eller andet og få gjort vores økonomi konkurrencedygtig igen. For det første, der er noget håb her, ikke? Her tager vi 8 vækstteams, som den blå regering nedsatte og den røde regering, Thorning-regeringen, gennemførte. Bare råt gik igennem, hvad er der egentlig af erhvervsvilkår, man kunne ændre på? Ret banale ting. Hvordan kan man Søfartsstyrelsen begynder at modtage anmeldelser af det ene på engelsk? Hvordan kan man fjerne noget regulering, så det bliver nemmere at hist og pist inden for 8 forskellige sektorer? Blå Danmark, energi, klima, vand, biomiljø, fødevare, design og kreativ erhverv, sundhed og velfærd kommer vi tilbage til. Der var ingen, der tog at byde på noget der. IT, digitalisering og turisme. Det her, det er simpelthen de jobtal, der kom ud fra de forskellige. Bare ved at rydde op i erhvervsreguleringen efter det, som de her vækstteams sagde, så er der 100.000 jobs, der burde kunne skabes i den private sektor. Og det er helt uden at tage sundhed og velfærd med. Det er ret mange jobs sådan lige. Så hvis nogen kommer og siger til jer, jamen der er ikke nogen stillinger at få, så er det ikke rigtigt. I øvrigt er der mange stillinger at få i forvejen, men der er der noget konkret. Peter Tuborg var på Bornholm, hvor jeg lige var over at høre ham. Og der sagde han, at han var faktisk rigtig sur. Det er direktøren for Arla. Meget veldrevet dansk virksomhed, jo, som ekspanderer helt vildt internationalt. Og han sagde, nu har vi siddet og knoklet med det her, og brugt vores tid på det, og der sker ikke rigtig noget. Altså vi har simpelthen lavet det plug and play, at man kan simpelthen tage forslagene og gennemføre den, og der sker ikke rigtig noget. Det er det mindst usexede politikområde, man overhovedet kan beskæftige sig med. Der sker ikke rigtig noget. Og man rammer ind i altid, hvis man gør noget, f.eks. halverer tiden, det tager for en godkendelse ved et eller andet ude på landet, så kommer der nogen, der siger, at I ødelægger miljøet, selvom man ikke gør det. Og så går det i stå igen. At der er hele tiden sådan nogle barriere. Men der er noget at hente. Så er der også danskere. Og det er en anden måde at prøve at sige, hvordan kan vi kratte ned i, hvad det egentlig er, der ligger bagved. En gang til, jeg prøver at bruge Grens Analyseinstitut for at sige, jamen, hvad er det egentlig, vi kan? Hvad er det egentlig, man kunne få fat i hos os danskere? Den er rimelig kompliceret. Prøv at stille den helt op.
Så lad mig give en simpel version af den. Herover er, om vi er hederlige, kompetente og dygtige. Max pointscore er 10, og 0 er minimum. Og den blå er, hvad folk selv tror, altså befolkningen, når du spørger den generelt. Og den sorte er, hvad topcheferne spørger. Vi spørger cirka 700 topchefer hver kvartal om en masse ting. Der spurgte vi så om det her også. Her er så en masse egenskaber for det. Det, der er ret interessant, det er, hvis du kigger på de sorte. Hvad er det så egentlig, topcheferne siger om os danskere? Jamen, vi er faktisk hæderlige, kompetente, dygtige, åbne, kreative, effektive, opfindsomme. Åh, fleksibelt begynder at skrive, men der er faktisk rigtig, rigtig, rigtig mange gode egenskaber, som er jo, altså groft sagt, guld værd. Altså, tænk så at have topchefer, der siger det. Det er sgu nogle ordentlige mennesker, dem her. De gider godt, de kan finde på ting, de er kompetente, dygtige, alt muligt andet. Så vil man da sige, hey, gider jeg godt placere min virksomhed eller udvide den, jeg har. Men, kom vi ned i den anden ende her. For her er hvad danskerne selv tror. De tror, at de er ambitiøse og flittige og entreprenante. Hvad siger topcheferne så? Nej. Ambitiøse, flittige og entreprenante, det er I ikke. Så her skiller den sig ud. For det første er danskerne selv at vurdere sig selv højere end topcheferne. Den er ikke jævn. Og for det andet er scoren jo faktisk ret lav, både for den ene og for den anden. Så hvor er det egentlig, vi har noget arbejde med? Den vender jo tilbage til vores arbejdsindsats. Den er ikke særlig god. Så vi er gode tyskere, men ikke så gode amerikanere, kunne man også sige sådan groft sagt. Så vi bare arbejder vi bare ikke så meget som tyskerne, men det er så det. Der er også noget godt at hente. Så der er masser af jobs derude, og vi har faktisk mange gode egenskaber, vi kunne bygge videre på, hvis vi gad. Hvordan kan vi så gøre noget ved det? Jamen først tror jeg, vi skal gå ind og kigge på, få et mere realistisk billede af, hvad det egentlig er for en virkelighed, vi bor i. Jeg ved ikke, om den her er rigtig. Det er OECD, som har gået ind og sagt, med det system, vi har nu, hvordan kan vi så regne den økonomiske vækst ud frem mod 2030? Hvad vokser vi så om året? Dommen, det her det er OECD gennemsnit, den ligger på omkring 2. Chile, Tyrkiet, Australien, Israel ligger helt heroppe og næsten sådan noget ulandsagtig god vækst. Og så er der nogle bundscore hernede i den anden ende. Men Danmarks tal er 1,6% i vækst om året i gennemsnit frem til 2030. Det er meget, meget lidt. Det er ikke ret meget til at genskabe dynamik i en økonomi, hvis det er det, vi med den struktur, vi har nu, kan forvente os at udvide vores økonomi med år for år frem til 2030. Så er EU-kommissionen lige kommet med deres frem til 2060. Den sagde så 1,8. Og så var de helt vilde ud i LO og synes, jeg var en idiot. Men jeg synes også 1,8 er meget, meget lavt. Altså 1,8, det er heller ingenting. En helt almindelig røvsyg midten af en konjunktur, hverken op eller nede, er altså 2%. Det er sådan der, man regenererer sig selv. 3% er flot, 1% er noget møg, 0 er noget rigtig skidt, og når økonomien ligefrem trækker sig sammen, er det helt forfærdeligt. Så hvis man tog sådan en god gammeldags 2%, det burde man kunne, så er vi ingen gang der. Ja, det må du gerne, Uffe. Du skal lige vente. Jeg hedder Uffe Pannedan. En del af det der handler jo om, at vi har den store servicesektor, / offentlige sektor. Ja, det gør det. Og det vil så også sige, at et af de kerneproblemer, vi i virkeligheden står overfor, ja, det er, kan man lave velfærdsinnovation, eller kan man ikke? Ja, helt sikkert. Det. Må jeg svare på det om 4 minutter, 5 minutter? Ja, så kommer vi i hvert fald ind på det. Igen, hvis vi kigger på verdensbefolkningen, jeg nævnte det også lige lidt før i den der fine graf, som jeg skal have lavet lidt pænere til næste oplæg, men der I kan se alle de der bobler, der hopper op og ned. Det her, det var verdensbefolkningen. I 1820 var der 1 milliard mennesker i verden. 2010 er der 6,8 milliarder, og vi kan regne med, at der er næsten 8 milliarder. Sagde 6, ja, 8 milliarder i 2025. Se, det her tal er meget mere interessant. Det er samme befolkning. Den blå hernede, det er dem, man regner for forbrugere. Hvad er en forbruger målt på den her måde? En forbruger er, når du har betalt alle dine omkostninger, faste omkostninger, hus, husleje, hvad hedder det, varme, el, lidt mad og så videre. Hvad har du så hver dag, som du kan bruge til noget andet? Hvis du har $10, det svarer til 50-60 kroner om dagen, så er du en forbruger i den her kategori. Det er den verden, vi lever i. Hvis du har $10 til dig selv, 50'er til dig selv, når alt er betalt, så er du en forbruger. Antallet af forbrugere er lige nu 2,4 milliarder og venter sig at stige til 4,2 milliarder. De der mennesker vil altså helt vildt gerne, og nu siger jeg det igen, køb det vi har.
De vil rigtig, rigtig gerne have alle mulige produkter, sundhedsløsninger. De vil også gerne have et bedre miljø, kloakker, pumper, hvis det er koldt, termoruder, alt muligt, hvad vi har. Så det er et kæmpe, kæmpe potentiale. Men de der mennesker er altså også i gang med at blive ingeniører og alt muligt andet. Og det er klart, at de vil også levere. Så det her hop her, det er det, vi står midt i. Og man kan simpelthen kun undervurdere, hvor voldsomt det er. Jeg tror så også, så kommer folk altid og siger til mig, at det eneste, du er ude på, er det at få vækst. Det eneste bare vækst. Jeg kan ikke lade være med at tænke, jeg synes også, det er bedre, hvis de får noget dansk råkul i deres hus undervejs. Eller danske pumper. Eller danske energieffektivitet under en eller anden form. Altså det er jo ikke, det er sådan en falsk modsætning. Skal vi bare sige til alle de her mennesker, nej, I må ikke købe plastikdutter. I må ikke købe computer, I må ikke købe biler, I må ikke få ordentlig mad. Det kan man jo ikke sige til folk. Så det er jo mere at levere de rigtige løsninger til de her mennesker. Hvad kan vi så gøre? For det første, gør noget for erhvervslivet, groft sagt. Hvad er det, erhvervslivet siger, der er et problem? Det er skattesatserne, og det er skattereguleringen. Det er de to udslagsgivende problemer i at skabe virksomhed, altså i at drive virksomhed hjemme. Næste problem, finansiering. Vi har ikke finansiering på plads, så det er andet problem for virksomhederne. Og det tredje problem er, det er vores arbejdsstyrke, arbejdsforhold, arbejdsetik og uddannelser. Det er sådan groft sagt toppen af der, hvor vi burde gøre et eller andet, hvis vi vil skabe bedre vilkår for erhvervslivet. Og erhvervslivet er dem, der skal skabe de her virksomheder, både for dem, der bor i forvejen, og dem, der kunne komme til. Punkt nummer to. Vores skatter er reguleret på en måde, så de faktisk hæmmer arbejde. Herover er skatteprocenten, og her er indkomsten. Så her tjener man 1,5 million, her tjener man 900.000. Her, hvor den krydser der, der tjener man 375.000. Det er topskattegrænsen. I gennemsnit betaler vi 34,6% i skat, hvis bare havde flad skat herhjemme. Hvem betaler ikke ret meget skat? Jamen det gør dem, der har hernede. Og hvornår får man så meget skat? Jamen det gør man herfra. Groft sagt. Giver det mening? Det er Skatteministeriets egen, den der. Og det er gennemsnitsskatten, det er ikke marginalskatten? Det er gennemsnitsskatten. Ja. Det er simpelthen gennemsnit. Det er simpelthen, hvis vi lavede en, hvad hedder det i gamle dage? En flat rate, hedder det ikke det? Hvad hedder det på dansk? Det hedder noget. Altså bare man betalte, man havde kun én skatteprocent. Flad skat. Her er så, hvor mange mennesker, der er på de forskellige områder. Og vi har flest mennesker hernede, med små indkomster, og så stopper folk her omkring, og det sparer nogenlunde til, og så er der ikke ret mange mennesker heroppe. Men vi har en gruppe her, den her gruppe der, som faktisk bliver straffet meget hårdt for arbejde. Og det er folk, der bevæger sig op, de er ikke engang millionærer, men det er dem, der bliver straffet rigtig, rigtig hårdt. Hvordan reagerer de mennesker? De reagerer sådan her. Det her, tal, som Kreiner har lavet, vismanden, og som bliver offentliggjort senere, den er blevet vist ved en folketingshøring her sidste år. De reagerer sådan her. Her har man sat 0. Det er topskattegrænsen. Når man har sat til 0, så er det selvfølgelig, fordi hvis man skal lave forskning, så flytter den sig over for år. Så man bliver nødt til ligesom at sige, jamen det ene orden, det er den anden orden, det er, så man har bare flyttet den. Og så har man sagt afstanden ud til topskattegrænsen i stedet for. Her er antallet af personer, som betaler de forskellige typer skat. Den blå er lønmodtagere. Den burde være en helt lige linje nede. Der burde ikke være nogen reaktion. Altså, der burde være stort set bare sådan en streg nede, hvor mange er der. Folk, der er mange, der tjener, eller mange tjener lidt, og så færre, der tjener meget. Lige omkring topskattegrænsen, der gør den sådan en wit, og så er ned igen. Så der er nogen, der holder op med at arbejde og tænker sig om, kan det betale sig, kan det ikke betale sig. Hvis vi laver den samme for selvstændige, så er en eller anden mærkelig grund, tjener alle danske selvstændige nøjagtigt topskattegrænsen, stort set. Det er jo ret sjovt. Det er fordi, jeg har dygtige revisorer her i landet. Jeg får den til at ramme lige præcis, hvor den skal. Det kan man så grine af, og synes, det er skide sjovt. For hold kæft, hvor er de smarte. De tjener lige præcis 375.000, og så er der ingen, der gider at lave mere. Men det der, det er et samfundsproblem. Fordi, hvem er det, vi skal have til at ansætte en næste medarbejder? Hvem er det, vi skal have til at bygge en virksomhed? Jamen, det er jo selvstændige. Altså, Danfoss var også engang en selvstændig, Lego var også engang en selvstændig, Novo Nordisk var også engang en selvstændig, AP Møller Mærsk var også engang en selvstændig. En gang var alle selvstændige. En lille bitte spire et eller andet sted, ud af 100 eller ud af 1000, og der var så en, der blev til noget rigtig stort, og en masse blev til noget mellemstort. Det gør man jo ikke, når man opfører sådan der. Man kan ikke blive rig i det her land, havde jeg sagt.
Og man kalder det også BMW-fælden. Når man har fået råd til den første bil, god bil, så gider man ikke mere. Og det er jo pis besværligt at have ansat. Så man stopper der. Så det er faktisk et udtryk for et kæmpe problem her i landet, at folk reagerer sådan der. Punkt nummer 3. Anders, du mener, at ikke rammer alvor, at man har råd til en BMW for 370.000 om året? Det er jo ingen, der kører nye biler i det her land. En gang er en, kan godt få. Der er også noget, man kalder Mercedes-fælden, men den er ikke billigere. Okay. Så er det uddannelser og gevinst med at læse videre. Læg mærke til alle de her incitamenter. Det er rent og skære incitamentsting. Det er ikke så kompliceret egentlig. Kan det betale sig at tage en uddannelse? OECD gennemsnittet, der hvis du går fra at tage en gymnasial uddannelse til at tage en mellem- eller videregående uddannelse, så kan du regne med, at din indkomst vil stige med 60%. I Danmark, der stiger den kun med 25% ved at tage en uddannelse. Så værdien, altså, det hop, du kan lave ved at tage en uddannelse, indkomstmæssigt, er meget, meget lavt. USA, Irland, Polen, Tyskland ligger meget, meget højere her, og er jo nogle af de lande, som har meget succes og meget vækst. Det er jo fordi, at man får folk presset ind og bevæger sig videre. Vi har så det dobbelt problem, at vi betaler folk SU, og det vil sige, at folk, mens de læser, ikke engang gider at læse det, som de kan tjene penge på bagefter. Der er kun 5% danskere, der tænker over, om det kan betale sig at tage en uddannelse, de tager, hvor at, i Storbritannien er det 30%, og bare i Sverige er det 15-16%. Så vi tænker, altså man regner bare med, at man sådan kan træde igennem livet. Og det vil sige, at vi har det dobbelte problem, at vi uddanner de højeste uddannede i Danmark, faktisk ender i den offentlige sektor. Det er godt for den offentlige sektor, men der er ikke ret mange til den private sektor. Vi har ikke ret mange MBA's, ingeniører, kemiingeniører, hvad de ellers skal være, den slags, som man egentlig burde uddanne til. Og der er noget galt med incitamentstrukturen der også. Ja, det er der så også nogen, der gør. Ja, det er der også nogen, der gør. Punkt nummer 4, og nu er jeg tilbage ved det spørgsmål, som du sidder og sms'er mig om nede i hjørnet. Og en til. Og du tweeter også bare. Det er højt, jeg skrev til mig selv. Nå, men jeg ved ikke, hvad du hører, så er jeg blevet til at være grov. Nu skal du høre her. Det her, det er, hvordan branchen er inddelt i Danmark. Det er, hvor folk arbejder hen. Vi er stadigvæk en handelsnation. 418.000 arbejder der. Så kommer de næste tre store sektorer, nemlig sociale institutioner, undervisning, sundhedsvæsen. Det er offentligt herhjemme. Og det vil sige, at vi har faktisk taget en kæmpe del af økonomien og skåret den ud af der, hvor vi faktisk kan skabe vækst og beskæftigelse. Og det gælder inden for en masse områder, at man faktisk kunne gøre noget. Inden for undervisning kunne man åbne op, lave konkurrence, lave masse uddannelse, man går kan tage udenlandske studerende her til, alt muligt. Der er en kæmpe, kæmpe mulighed for virksomhed her. Inden for sundhed kunne man gøre det samme, og det er ikke så fjernt fra os. Vi har jo praktiserende læger, vi har tandlæger, vi har alt muligt andet. Jeg ved ikke, hvorfor vi er blevet så berøringsangst over for at skabe muligheder inden for det område. Og det samme inden for de sociale institutioner, hvor man også kunne, det er især inden for ældreplejen, at man sagtens kunne lave, forretning ud af det, så man kunne eksportere turnkey-løsninger på plejehjem til hele verden. Man kunne gøre det samme med børnehaver, vuggestuer og alt muligt andet. Men det skulle over en privatisering? Det skal over en eller anden form for privatisering. Altså, jeg hører selv, der ikke tror, at man skal bruge ret meget tid på at lukke ting ned, som er eller eksisterer. Jeg tror ikke, det kan rigtig betale sig. Jeg tror mere på, at man skal se, verden vokser, vi kan vokse med, så er det bare åben for, at der sker noget. Det er jo det, du stort set har med friskolerne, som jo har en femtedel af markedet. Nu bare ved, at muligheden er der, og folk kan få de samme penge med over, eller betale selv, så åbner markedet sig selv. Så jeg tror ikke ret meget på de her massakremetoder der. Jeg tror, det er bedre bare at give muligheden for en eller anden form for konkurrence. Transportområdet har vi selvfølgelig også problem på grund af DSB. Men er det ikke nogenlunde svar på det, du sagde? Er hernede? Det er det her, vi skal gøre noget ved. Er det rigtigt? Jo, jeg er helt enig. Ja, godt. Det er de fire områder, hvor vi skal gøre noget. Hvad er så fremtiden for det? Nu siger jeg bare lige en gang til. Det er her, vi står. Indien fylder i dag 6% af økonomien, den kommer til at fylde 18. Kina fylder i dag 17% af verdensøkonomien, kommer til at fylde 28. Det er en helt anden verden, vi står overfor. Hvad kan vi gøre ved det? Den har jeg også selv filmet. Det er et krokodillehoved. Fordi at jeg tror egentlig grundlæggende, at vi alle sammen har den der lille reptilhjerne inde i et eller andet sted, sidder inde midt i kraniet. Og der er tre måder, man kan reagere på som menneske. Man kan flygte, man kan angribe, eller man kan fryse. Og det, som ligesom er sket i det her land, det er mest af alt, jeg tror, at vi er frosset. Vi sidder helt, helt, helt stille
og håber, at den der globalisering på en eller anden måde går væk eller forsvinder. Fordi det må da være, vi er jo blevet så rige, vi er jo blevet så gode, vi er kunne det hele, og vi har så fantastisk model. Det må verden da kunne forstå. Og verden gider ikke forstå, at de er faktisk ret ligeglade. Det er Danmark, du kender. Det er Danmark, du kender. Jamen det er, ikke, det er nemlig, det er faktisk der, den er. Og hvis vi ser på Socialdemokraterne og DF, så er det jo meget det, de arbejder med. Det, du ved, hvad du får, den verden, du kender, vi skal nok passe på dig. Det er så 45% af alle vælgere, der er stemt på det. Så det er reptilen, der sidder det forkerte sted. Så så jeg faktisk den her over ved et arrangement over hos jer, så tænkte jeg, at jeg vil slutte af med den, for den slog mig, det irriterer mig ikke, tog den med i min bog. Jeg synes, den er pissegod. Det her, det er, hvor lang tid det vil tage at fordoble en økonomi. Så hvis vi nu har det, vi har i dag i Danmark, og vi har 1% vækst i økonomien om året, så er det tager os 70 år at skabe dobbelt så meget velstand, som vi har nu. Så langsomt vil det gå. Hvis vi bare kan øge det til 2%, så er vi alle sammen dobbelt så rige om 35 år. Det er jo ret ekstremt. Jeg synes, det der spring er helt vildt. Jeg synes selv, det er helt vildt. Og hvis vi kommer op på 3%, som ikke er, det er usædvanligt for et veludviklet land, men trods alt bare alene bevægelsen der mellem 2 og 3, så kan vi være nede på at fordoble vores økonomiske formåen på 25 år. Hvis man nu kan få installeret det ind i kraniet på nogle mennesker, at hvis vi bare bevæger os en lille smule fremad og vokser bare en lille bitte smule, så behøver vi faktisk slet ikke stjæle noget fra nogen. Det behøver ikke være dårligere at blive gammel, eller det behøver ikke være dårligere at komme på hospital, det behøver ikke være dårligere at gå i skole. Tværtimod, der bliver meget mere til alt det, og der bliver meget mere dynamik, og meget mere til alt dem, der også gider. Så det er egentlig, det er sådan en sjov, jeg synes, det er sådan en blokering, vi har fået i vores hoved, at hvis vi sætter det her ud af kraft, jamen så går det rigtig, rigtig, rigtig langsomt. Og lige nu ligger vi og roder rundt, at vi har ligget hernede, ja, bare gået stå, ikke? I lang tid, nu er vi heroppe omkring efterhånden, og vi synes, vi er rigtig, rigtig glade, når vi ligger her. Det er altså ikke skide smart. Så det er det sidste ord herfra. Spørgsmål? Det er der. Vi starter herovre. Vi tager lige et par stykker. Og du vil gerne lige præsentere dig selv. Jeg hedder Knud Palsbro. Og jeg synes, det har været smadret spændende at høre dig perspektivere. Og se i et tidsmæssigt perspektiv, hvordan tingene har ændret sig. Da jeg var en ung mand, så læste jeg i Tyskland, og alle mine professorer, de var vildt begejstrede for en fyr, der hed Gerd Hofstede, som sammenlignede 135 lande. Han var godt nok sociolog, men alle økonomerne var også lidt glade for ham. Han placerede Danmark på en førsteplads, når det galt risikovillighed. Og når du siger, at vi fryser, eller vi putter os, eller vi sådan bare bevarer vores tryghed, eller for den sags skyld, at det er den parameter blandt de 14, der er mindst aspekteret, både blandt virksomhedsledere og befolkningen og arbejdstageren. Hvad er der sket i de 35 år? Hvorfor tager vi ikke en risiko mere? Du får lige en til. Ja. Steffen Kirkegaard. Jeg lagde jo mærke til det her billede af, hvor mange der var over i det offentlige, hvilke nogle partier, der ligesom tog de forskellige vælgergrupper. Jeg kalder det lidt for ondskabens akse. Jeg sad her på valgaften og diskuterede med en ung fyr, som i hvert fald stemte Enhedslisten, og han var ude i at sige, at jeg stort set var ond, fordi jeg havde nogle ambitioner på egen vegne, og jeg et eller andet sted også havde nogle ambitioner på hans. Ja. Jeg tror, det er vælgerne, der er meget trækker i den retning, at vi ikke rigtig kan komme nogen vegne. Ja. Hvad kan vi gøre der? Ja. Risikovillighed, og hvad skal vi gøre ved vælgerne? Altså det, jeg tror, det er, jeg tror, man starter med, altså vi starter med at gøre noget, der egentlig er godt. Startede med at hjælpe dem, der var svage. Prøv at få det sat i system, få det gjort ordentligt. Sørg for, at der ikke sad, altså fik nogle retskrav og alt muligt andet. Og så er det ligesom blevet normen for, at så var man god, hvis man hjalp med det. Og det er man jo sådan set også. Og så er det på en eller anden måde, jeg tror, systemet har korrumperet sig selv. Og jeg tror, nogle af de der træk omkring folkepensionen, ikke fordi den i sig selv er dårlig at hjælpe folk, der ikke kan klare sig, eller de gamle, og omkring det der princip om, at man erstatter tabt indkomst, har gjort, at du har pillet nogle af de grundlæggende funktioner ud, som jo er en eller anden almindelig incitament. Og hvis du ødelægger det, at når du er god ved dig selv, så er du sådan set også god ved samfundet. Hvis du får skilt den ad, og det har vi fået gjort, så tror jeg, at begynder at ske ting. Og nu er vi, i min verden er vi kommet forbi et eller andet sådan tipping point, hvor det så er blevet det almindeligt accepteret, at man ikke behøver. Og det kan du se jo igennem de ting, jeg prøver at beskrive, altså både med uddannelsessystemet, som ikke er indrettet på det. Det er nærmest blevet sådan nogle opholdsanstalter, hvor man gør, hvad man har lyst til.
og så ud på, når du kommer ud på arbejdsmarkedet, hvem er det, hvem er det egentlig, vi belønner, og hvem er det, vi ikke belønner? Det er det. Og så på den politiske retorik, altså ja, den er jo rigtig slem. Jeg lagde mærke til Kim Bildsøe, da han skulle lave den der partilederrunde den første. Nej, han plejer at være sådan rimelig fair, ikke? Da han kom til Liberal Alliance, så var det, du er jo sådan en, der gerne vil skære ned på den offentlige sektor og give mere til de rige. Det var ligesom indgangens spørgsmål. Derfor vil jeg gerne spørge dig bare sådan, at det er faktisk, altså nu, det er jo, det, sådan en politisk dagsorden kunne man jo godt have. Jeg ved i hvert fald, det ikke er Liberal Alliance dagsorden. Den er faktisk meget på de små indkomster. Det er meget der, de arbejder. Så man kan blive overrasket over, hvad er det egentlig, man bliver mødt med. Og det er jo altså et virkelighedsbillede, som har ligesom sat sig fast i et forkert sted, og som så bliver understøttet hele tiden, mest af min egen branche faktisk. Jeg synes, igen, man tænker altid på de eksempler, der har været lige for nylig, ikke? Altså panoramadirektøren, som skal løbe spidsrod, fordi han fortæller det, som de fleste arbejdsgiver ved, der har med lavtlønnet at gøre, at det for mange vedkommende ikke kan betale sig. Det er jo ret interessant, at det kan lade sig gøre, ikke? Især mens Alternativ kan få lov at fremlægge økonomiske planer, som der fuldstændig uholdbare, og alle ved det, ikke? Så rensagelse i egen sektor? Ja. Rensagelse i? Selvrensagelse? Jamen altså, det ved jeg. Jeg tror, det bliver langsomt. Folk er jo meget svært ved at se sig selv. Det bliver rigtig langsomt. Altså, du kan se, lige nu er der et pres for at en eller anden måde for at begrænse DR. Det er sådan en negativ del af dagsordenen. Det gælder om, hvad man sætter i stedet. Altså ikke fordi jeg er modstander af, at man kunne begrænse DR i en eller anden form for at skabe noget rum til konkurrence, men du skal jo have noget, der vokser i stedet for. Og det er der jo aldrig nogen garanti for. Hver gang du fjerner noget, som har fyldt for meget, så skal du have noget, der vokser op. Men det kommer jo ikke af sig selv, så det er spændende, om man kan lave det der skift tilbage. Man bestemmer for nu at være optimistisk i et par år her, så nu er jeg optimistisk. Men Anders, i forhold til medierne, så er der vel grundlæggende set to måder at se på det på. Det ene, det er, at medierne giver deres kunder, læserne, det ja. Læserne gerne vil have. Ja. Altså, de er afhængige af, at der er nogen, der klikker på nettet, de er afhængige ja. Af, at der er nogen, der køber et abonnement, ja. Og derfor så skriver de historier, som læserne gerne vil have. Det er den ene måde at se det på. Den anden, det er, at der er en eller anden form for markedsfejl, mm-hmm. at journalisterne giver noget andet, end det læserne gerne vil have. Ja. Tror du er det rigtige? Jeg tror, der er en markedsfejl. Det tror du? Og jeg vil nærmest sige, man kan jo faktisk heldigvis nu bevise, at der er en markedsfejl. Og det kan du, fordi at nu har vi fået internetmedier og mobilmedier. Og i det øjeblik, at folk fik Netflix, så blev det Danmarks 6. største tv-kanal. Mm-hmm. Altså, det er jo ret vildt. Den tror jeg faktisk, at det var det sidste år. Jeg tror, den er endnu højere op nu. Men nu taler jeg i forhold til nyhedsformidling. Det er samfundsdebat, vi har her, ikke? Jo, men altså... Men Netflix giver ikke så meget nyhedsformidling. Nej, men du kan også se, at, du kan også se, at små specialmedier vokser op, og folk begynder at søge andre steder hen. Debatten er jo stort set flyttet over på Facebook, hvor folk kan styre det selv og sidde og råbe og skrige af hinanden. Og det, altså, det siger bare noget om, at der har ikke været... Man har ikke leveret det, som i hvert fald levede op til de krav, folk havde. Det er også, altså nu har jeg har tallene med i det, og det skal ikke være, det er ikke klønt, det her børsen har det godt, vi skal nok klare det, vi har en fin niche og alt det der, men på de andres vegne, altså når du har en institution, der får 3,6 milliarder leveret, og du samlet set har statsstøtte til de andre til sammen på, hvad hedder det, 300 millioner, plus momsfritagelse på 800, så det er cirka 800, så er det jo en skævvridning, når rigtig, rigtig mange private medier til sammen får en skattefordel, lad os sige det sådan på, 8, eller under en milliard, og en institution får 3,7, en institution, så sker der en skævvridning, og det betyder at du har ikke ret mange privatdrevne medier i Danmark. Og så tænker folk, når man skal det så være Berlusconi og sådan nogle typer, det behøver det i min verden ikke. Det kunne lige så godt være nye andelsmedier, eller fagforeninger, eller tossede rigmænd, der synes, det kunne være sjovt at have et medie. Det kan være alt muligt, men vi har et meget, meget ensartet mediebillede herhjemme, med en form for journalistik. Ikke så pluralistisk. Nej, det synes jeg ikke. Der var en markering herovre. Ja, husk lige at præsentere dig. Jeg hedder Olav Nielsen. Jeg har lige to spørgsmål. Hvad skulle ideen være i uddannelsesincitament, hvis de fleste højt uddannede bliver ansatte? Det lyder dyrt. Ja. De havde simpelthen en selvopfattelse, som var mindst ligesom den, vi har i dag. Ja. De blev kureret af deres kriser i 90'erne. Ja. Hvorfor er vi ikke blevet kureret af vores krise? Jamen det er faktisk, det har tænkt over sammen. Det forstår du faktisk ikke.
Det er egentlig mærkeligt, at vi kan sive igennem en krise så lang tid. En af tingene, der er specielt ved vores krise, altså den krise, vi har været igennem, jeg prøver sådan at finde, hvad kan det være, det er jo, at alle blev ramt samtidig. Og det vil sige, at vi har sådan en fornemmelse af, at det ikke var vores skyld, det havde ikke noget med vores system at gøre, det var noget, der blev påført. Og derfor, så har vi ikke rigtig opdaget, hvor lang tid det tager os at komme ud igen. Jeg tror måske, det er også der, prøver at vise de der, hvor langsomt har vi rejst os. Det er til den anden del af spørgsmålet. Den første del med uddannelser. Jamen det handler jo om, at helt tilbage, når du tager dit valg af uddannelse, at du har en eller anden form for, du kan ikke forvente folk ved, hvilken job de skal have, men en eller anden form for forventning om, hvad er fornuftigt. En eller anden form. Så det er jo det. Og det har jo meget at gøre med, hvordan du finansierer uddannelser. Spørgsmålet om det ikke er bedre, at tømmeren tjener mange penge, end at gymnasielæreren gør det. Og næste gang, så er spørgsmålet overstået, når manden med mikrofonen er gået. Det er det. Men det er rigtig, rigtig problematisk, at du ikke kan få de folk, vi skal bruge til Esbjerg, hvor et offshore stadigvæk kører. Det er rigtig, rigtig problematisk, at der er mange virksomheder, som råber og skriger efter IT-kompetencer, og ikke kan få det. Det er rigtig problematisk, at Novo Nordisk ikke kan få dem, de skal have. Det er virkelig, virkelig problematisk. Så det er jo forkert at stille det op på den måde. Vi har brug for alle dem, der kan få et arbejde, han har sagt, ikke? Der er et spørgsmål her fra Uffe Pallmann igen. Værsgo. Ja, tak. Det er virkelig et svar på det, der blev spurgt om, eller et forsøg på et svar. Ja. Den demografiske udvikling, den har du ikke været inde på, rigtigt. Og den er meget, meget vigtig. Ja. Sagen er jo, at arbejdsstyrken er faldende i Danmark. Og det vil sige, at vi har i 10 år været i krise. Det er også det, dine kurve viste. Uden at vi reelt har haft et beskæftigelsesproblem. Og det vil sige, at det er årsagen til, at vi ikke har en krisebevidsthed. Ja. I virkeligheden har dansk økonomi de sidste 10 år været en krise, der er større og mere alvorlig end i 70'erne. Men der var der en enorm krisebevidsthed, for der var flere hundrede tusind arbejdsløse. Ja. Og det betyder for eksempel, ikke, da jeg her for nogle tid siden hørte, eller læste, det kan jeg ikke huske, et svensk medie, så dukkede der et ord op, som slet ikke findes i Danmark, og det er ungdomsarbejdsløshed. Og det siger jo alt om, at vi er i en situation, hvor det bare går med sådan en nulvækst i økonomien, og en svagt faldende arbejdsstyrke, og så er vi reelt fuld beskæftigelse. Mm-hmm. Og derfor har vi ingen krisebevidsthed om, at det virkelig er meget alvorligt. Ja. For det er det jo, og det er også det, du har vist. Det er faktisk meget godt set. Ganske interessant. Netop i dag har vi i Cepos faktisk sendt en analyse ud, hvor vi ser på Japans krise, fra omkring 1990 og frem, og finder, at der er to ting, der kendetegner. Den ene, det er faldende arbejdsstyrke på grund af aldring i befolkningen, der slog ind tidligt i Japan, og faldende produktivitet. Ja. Og det kæder vi så sammen med Danmark og siger, at der er en risiko, kun en risiko, for at vi får det samme fænomen, altså en meget langsigtet krise, og en politologisk forklaring på, at det kan foregå, er måske netop det, Uffe siger, det er, at hvis ledigheden ikke er høj, så kan man ligesom leve med det. Ja. Værsgo. Og måske, mit navn er Søren Hansen, og måske i forlængelse af det, der lige blev sagt, så kunne man måske også gætte på, og det kan det være, at du kan svare på, at politikere eller journalisterne har en vis form for historieløshed, når de ikke kender de 30 årstal eller 100 årstal, du sidder og kigger på der, og også i forlængelse af arbejdskraftudbud. Så jeg tror, historieløsheden, der præger debatten, i høj grad er med til at give os sådan et øjebliksbillede af, at nu står vi midt i noget, som vi enten kan løse eller overhovedet ikke kan løse, uden at vi kender de historiske fortidsgrundskaber. Og i 70'erne tror jeg faktisk, at der kunne man i visse generationer godt huske krigen eller smalhals på andre tidspunkter. Det kan man nok ikke længere. Nej. Det er igen sådan, man ved ikke, om det er rigtigt. Man kan sige, at jeg er ret overbevist om, at der er et meget, meget lavt bevidsthedsniveau om den slags ting. Og der er jo ikke ret, politikerne hjælper jo heller ikke. Altså, det er jo en manipuleret virkelighedsopfattelse, der kommer ud efter den anden, som man hele tiden skal se på. Så det er, eller mediebilledet, ja. Har du en kommentar til Uffes betragtning? Nej, det var rigtig godt set, det vil jeg bruge næste gang. Okay. Hej, mit navn er Sara Slytter. I forhold til det med uddannelse, for lige at komme tilbage, fordi jeg gik i gymnasiet op mod årtusindskiftet, og der blev vi jo alle sammen ført frem med sådan en, de kommer til at kæmpe om jer ude på arbejdsmarkedet, I kan gøre lige præcis, hvad I vil, og I vil stadigvæk altså blive sloges om og få en røv fuld af penge mere.
Kan du se en forskel på dem, der ligesom er blevet voksne i anførselstegn i løbet af krisen? Er der et eller andet skifte der fra den generation, jeg er i, og så til den, der kommer efter, som lidt mere har en, hvad kan man sige, en krisementalitet, og derfor vælger uddannelse efter der? Eller er vi stadigvæk tilbage i de gode gamle dage, hvor man kan alt? Jeg ser faktisk sjovt nok ikke ret meget krisementalitet i vores land. Det gør jeg ikke. Altså, en god forklaring, der synes jeg er meget derovre. Altså, det kan godt være, at det er simpelthen det, at når arbejdsløsheden ikke er der, så kan vi ikke se den. Og så har man jo pumpet penge ud. Altså statslige penge. Den ene pakke efter den anden har jo pumpet penge ud i økonomien og prøvet at holde det op. Senest med kickstarten, der var, som vel var den sidste runde, vi havde af det der. Så det er jo der, vi ligger. Så er der jo en anden en, der trækker ind over, det er jo, at vi har jo ekstremt lave renter. Altså kunstigt lave renter, på grund af både Fed og ECB jo kører med det der niveau, som jo også er sådan, jeg er spændt på, hvad der sker, når de trækker det tæt væk. Altså, det er jo en hel historie for sig. Som jo også holder kunstig gang i økonomien på en eller anden måde, og trækker alligevel. Så det er sådan en mærkelig, umærkelig krise, vi har. Så jeg tror ikke, vi har ændret ret meget. Ja, det gør vi. Du kender måske flere, end jeg gør, men jeg kan ikke se den der bevidsthed om, at man bliver nødt til at gøre et eller andet. Det kan jeg ikke se. Der er ikke noget så fedt i verden for os husejere med et F1-lån som en økonomisk krise. Nå, men det er jo helt fantastisk. Det øger altså rådighedsbeløbet, ja, ganske betydeligt. Det er det. Ja. Nå, det er rigtigt. Ja. Jeg hedder Mette Ellers Mikkelsen, jeg er erhvervsdirektør i Gribskov, og har de sidste 4 år været i udstationeret i Sverige som chef for vores eksportfremme. Så når vi ser på nogle af de powerpoints, du har haft om, hvor er det, eller hvor mange er der til at forsørge hver enkelt på overførselsindkomst, hvor vi ligger ganske meget ringere end svenskerne, og også den her ganske tankevækkende en om, at alle de selvstændige og alle iværksætterne, de tjener præcis det, der sådan kan svare sig. Så vil sige, der er 3 ting, jeg i hvert fald tager med hjem fra Sverige, og hvor det slår mig, når jeg sidder og arbejder med erhvervsfremme i dag, at vi har en stribe, kan man sige, iværksættere i Danmark, som har svær adgang til finansiering, end jeg oplevede, de havde i Sverige. Vi har Vækstfonden, og jeg synes overhovedet ikke, den er hverken risikovillig eller noget som helst andet af det, den skulle være. Og jeg bliver dybt forurettet og provokeret, hver gang de fortæller mig, at de har et stort overskud. Ja, de investerer i dem, der ikke har nok risiko og er for store og alt muligt andet. Alle mine foretagspartnere i Sverige er langt, langt bedre til at gå ind og rådgive iværksættere og give dem reelle risikovillige lån. Og det var en stor del af grunden til, at svenskerne kun voksede med 16% af C-rated virksomheder under finanskrisen mod de danske 70%. Så der er simpelthen noget på iværksætterfinansieringen. Mm-hmm. Så har jeg også oplevet, at vi har en planlov i Danmark, og nogle lokalplaner, mm-hmm, der gør, at det er næsten ikke til at rokke med ørerne. Mm-hmm. Det er helt ekstremt svært at få plads til alle de virksomheder, jeg oplever, der faktisk gerne vil etablere sig, vil vækste, vil udbygge noget som helst. Og hver gang så siger embedsværket, det tager et helt år at ændre en lokalplan, og planloven, det går helt galt. Mm. Så det er i hvert fald noget, hvor vi er exceptionelt meget strammere end svenskerne, der er helt almindeligt indstillet på, at man bor ved siden af rigtig tung industri, der larmer. Og sidst, men ikke mindst, når vi ser på, hvor meget vi har på medarbejdere eller mennesker til at beskæftige de andre. Svenskerne har jo arbejdet helt målrettet på at nedsætte restaurantmoms. Altså små, konkrete tiltag, der skulle gøre, at dårligt uddannede, lavt lønnet, kom i arbejde og havde lyst til at tage job, og der var nogen, der gad ansætte. Ja. Tak. Vi tager lige en sidste, og så kan du runde af, Anders, inden vi lukker af. Jeg hedder Anja Lykke Knudsen, og jeg har et spørgsmål angående sådan generelt det her med væksten, hvor du siger, at det er super usexet, og jeg synes jo egentlig, det er en af de mest sexede ting, vi taler om, når vi sådan taler politikken. Men i forhold til, når du siger det her med, at skattelettelser og uddannelse i forhold til erhvervsledere. Er der lavet nogle undersøgelser, er der noget dokumentation på, at man rent faktisk ville holde de her virksomheder i Danmark? Jeg tænker i forhold til, at du viste, at vi stadigvæk er en handelsnation. Mm-hmm. Et eksempel som Vestas eksempelvis, der har sagt, jamen vi vil gerne lægge vores fabrikker, vi vil gerne lægge vores forskningscenter i Danmark, men der er ikke noget, altså der er ikke noget marked for det mere. Mm-hmm. Vi er mættet her. Hvordan i forhold til det? Det skal være meget, meget kort, Palle. Værsgo. Nu skal jeg til at tage noter også, jo. Palle Sten Jensen, når vi nu har dig her, Anders, så vil jeg godt høre dig. Erhvervslivets rolle i den her debat, det synes jeg er noget af det, som er dybt kritisk i øjeblikket. Jeg vil godt tænke mig bare at høre din
korte kommentar måske på, hvordan du ser erhvervsrådet kan spille en meget større rolle i den, ja, hele den vækstdiskussion, for den har blandt andet manglet i valgkampen. Ja, lige præcis. Okay, fra ned af, det der, altså det mest, det svenske, Sverige er sådan set ikke bedre end Danmark, de er bare bedre på nogle andre punkter, og har bare gjort nogle ting, de har en højere marginalskat, end vi har alt muligt andet. Men det der er sjovt at se med det svenske eksempel, også med det tyske og de andre, det er, at der faktisk er redskaber. For nogle gange får vi det gjort til, man kan ikke ligesom, det kan man jo ikke gøre noget ved. Jo, det kan man faktisk. Og så kan man sådan set bare kigge rundt i verden, og lige observere, og svenskerne er jo nemme at kigge på, og der kan man faktisk dreje på nogle skruer, og så begynder det faktisk at virke. Og der er simpelthen sådan samfundsingeniørmuligheder. Du nævnte bare tre rigtig, rigtig gode eksempler der, synes jeg. På det der, man kan dokumentere det. Altså hvis du tager de folk... Jamen, det påvirker helt vildt. Faktisk de der 8 vækstteam. Og der ligger jo, altså hvis du begynder at søge, så får du så meget skrammel ud her, som man skal sidde og læse igennem. Jeg har prøvet at koge det sammen til 8 områder. Der er helt konkrete anbefalinger, hvor de siger, hvad er det, der skal til, for at vi placerer et eller andet i Danmark. Hvad er det, der skal til, for at vi udvider i Danmark? Hvad er det, der skal til for at gøre det? Og det er, altså, for hver branche er det meget specifikt, men det er der. Og så er det heller ikke vanskeligere. Og lige nu er sådan overlæggeren på det hele, lige nu er arbejdskraft. Det er helt klart, at det med at få de rigtige kompetencer til den rigtige pris, lige nu er sådan den, der trækker det meste. De fleste glemmer jo, at vi deler et indre marked, og det vil sige, at om det placerer i Danmark eller Tyskland, som er jo en af verdens største økonomier, betyder ikke så meget. Det er jo ikke der, problemerne er. Så man kunne lige så godt placere sig her. Og så den sidste der med erhvervslivet. Erhvervslivet i Danmark er jo ikke en del af samfundet mere. Og det tror jeg, det er der, problemet er. Vi har samfundet, og så har vi erhvervslivet. Og jeg tror lige, det er nok en af mine missioner, det er at prøve at sige, jamen, prøv at høre, erhvervslivet er bare en del af samfundet. Altså, vi har selvfølgelig offentlige institutioner, vi har det, man kalder civilsamfundet i gamle dage, og så har vi erhvervsliv også, og så har altså med markedet, ikke? Og det er ligesom, man er blevet skrevet ud af fortællingen om nationen, skrevet ud af det, der er. Så man er god, hvis man betaler selskabsskat, man er god, hvis man behandler sine ansatte ordentligt og betaler løn til dem, og man er god, hvis man giver penge til et eller andet velgørende projekt. Man er ikke god, fordi man laver forretning. Altså man bidrager ikke der. Og det tror jeg simpelthen, at erhvervslivet skal tage sig sammen og begynde at gøre noget ved den fortælling. Og det er ved at... Jamen jeg tror faktisk, det er ved at begynde at fortælle om, hvad det er, man gør. Måske små kredse, hvor man ikke bare snakker med sig selv, men gør noget der, hvor man er, så man får fortalt historien. For det er sådan en mærkelig måde, at vi har fået isoleret erhvervslivet ud af samfundet. Jeg sagde det samme en gang til. Jeg synes, det er en udmærket måde at slutte det af på. Inden vi begynder at klappe, det ved jeg, at I vil gøre om lidt, så vil jeg lige sige noget, som Gyldendal vil blive glad for, at jeg siger. Og det er, at bogen er til salg herude, og til hverdag, der koster den gode danske pris af 350 kroner. Det er en meget dansk pris. Men i dagens anledning er den sat 20% ned til 280 kroner. Det er et fantastisk tilbud, mine damer og herrer. Jeg kan kun på det varmeste anbefale bogen. Den er fremragende, og den kan købes herude. Og, det er godt. Og så vil jeg sige tusind tak til Anders for et meget tankevækkende oplæg. Og tak fordi I kom.